Merete. Det, der er sjovt at se her, det er, at vi har de her voksne skildede herrer, og vi har ægtepar, og vi har far og datter. Så det er for at vise, at det er en hest for hele familien. Betingelserne er hårde, men den lille islandske hest, den er jo sej. Vi har jo igennem dagen set hestene fra jernalderen, vikingetiden, middelalderen og en masse nutid. Og vores saksrytter her er jo også nutid. Og vi vælger at vise jer Bedrivelig Tøl, fordi Tøl er den gangart, som er den islandske hestes varemærke. Vi har selvfølgelig også flyvende pas, men det er ikke aktuelt, hvis der ikke er en god vedløbsbane, og det er der ikke lige her. Hvis det er muligt, så skal I prøve at kigge på, hvordan de flytter benene. Selvfølgelig er det muligt at se, men det kan godt være, at takten bliver lidt ujævn her i muligheden. Men en hest, der flytter, den flytter samme sides ben. Det vil sige venstre bag, venstre for, højre bag, højre for. Det gør så, at rytteren sidder helt stille. Og med ægelse så i øltøl, hvordan de ikke spildte ret meget. Øl noget, men ikke så meget, som hvis det var 14 i trav. Tøl er jo en gangart, som er bevaret hos den islandske hest. Og det er jo nemt at forstå, hvorfor man gerne vil have sådan en hest, der var behagelig at ride på. Ja, og dejligt at se, der er lidt publikum, og vi er jo heldige med vejret i dag, at det ikke øser ned. Nu vil rytterne vise jer lidt freestyle, så vil sige. Og det vil sige, at den forreste ved, der er en lavere, og resten løber ikke, hvad der bliver lavet. Det giver mig anledning til at snakke lidt. Prøv at kigge nu hestene, hvordan de prøver at tølle gennem mudder. Prøv at forestille jer, hvordan det er at ride op på Island. Der er det faktisk meget nemmere, fordi der har de jo ikke mudder på samme måde. Der er det jo stenet grund eller aske. Men I skal lægge mærke til, at hestene flytter et ben ad gangen. Rytterne sidder stille. De rider med en lille skulder, og de løfter hovedet, hvor man kan se halen. Den følger, og det burde være et tegn på, at de flytter. Vi ser her forskellige farver og størrelser. Der er ca. 120 registrerede farver på islandske heste i Stakborg og i hele verden. Der står en sort hest nede i gryden, og der må være nogen, der kan gå ned og lige sørge for, at der kommer ro på. Så en sort hest nede i gryden, som har brug for lidt støtte. Jeg kommer fra en med farverne. I kan se brun med sort man og hale. Musegrå hest. Der er sort brun. Den var dernede. Det er det eneste sted, hun kan se. Stjerne, der er rød med glis. Der er en gul. Så er der en vildok. Det er en mørk blommet hest med næsten størrelsen på hestene har jo ændret sig lidt gennem tiden. Man kan sige, at i gamle dage var de måske lidt lavere, lidt mindre. Så god fodring og bedre betingelser har jo gjort i Danmark vil vi gerne se islandske heste på mellem 135 og lige lidt over 140 cm. Men de er blevet større, og nogle synes, de er blevet lettere. Det vil sige, de ser ikke så tunge og, ja, hvad skal jeg sige, som gammeldags ud. I gamle dage havde hestene faktisk rigtig store hoveder, der har tæt ved jorden. Måske skyldes det, at rytterne er blevet bedre. Jeg tror, at hesten er altid været god. Nu er det bare sådan, at der er kommet bedre forståelse for, hvordan man rider på hestene. Og en af de gode grunde, det er jo, at vi har en fantastisk forening, stor
stor forening, Dansk Islandshesteforening, som jo har haft 40 års jubilæum. Der er over 9.000 medlemmer, og det er det største avlsforbund af renracede heste i Danmark. Så vi gør vores til at avle og lave nogle heste, vi kan ride og bruge. Og det her er jo så et eksempel på det. Jeg kan fortælle jer, at hvis I vil se islandske heste på en anderledes bane, så er der i næste weekend DM i Geldinga-kæmpning. Og Geldinga, det betyder den bedste hest. Det vil sige, det er rigtig, rigtig gode heste. Man kan få at se, det foregår på Nørregård i Helsinge. Og sådan er der rigtig mange arrangementer med islandske heste. Og blandt andet de her ryttere har jeg jo ofte været med inde på Roskilde Dyrskole.